SF der er vi rigtig optaget af, at borgerne bliver inddraget i beslutningsprocesserne. Det er ikke kun os politikere, der sidder og laver politikken. Vi ved jo, at det er jer, der har fingeren på pulsen. Og derfor har vi stillet forslag om, at man ude i kommunerne skal have lov til at lave borgerdrevne forslag, at man kan sende det til politikerne, og så skal vi tage stilling til det. Og jeg er rigtig glad for, at Pia er her sammen med mig, fordi hun er en af dem, der har gjort det. Og i tirsdags lykkedes det i Ringkøbing-Skjern Kommunes byråd enstemmigt at få vedtaget borgerdrevne forslag, således at borgerne kan indsende forslag, som vi er forpligtet til at behandle både på udvalgsmøder og byrådsmøder, og det glæder mig rigtig meget for nærdemokratiet. Det viser bare, at SF gør en forskel. Ude i virkeligheden, der hvor du er. Jeg synes, det kunne være rigtig fedt at have et ungdomshus i vores kommune. For lige nu er der ikke rigtig noget sted for os at mødes, uden at der skal være alkohol, eller der skal være McDonald's, hvor der er usund mad og sådan noget. Altså, jeg vil gerne foreslå, at den kommune, jeg bor i, Hillerød Kommune, og sikkert også andre kommuner, arbejder for at rebrande folkeskolen som det rigtig gode tilbud, der er for alle skolesøgende. Vi vil gerne foreslå, at vi gerne vil have en skaterrampe, fordi vi har skateboard. Jeg vil gerne foreslå, at man gør noget ved pasningsgarantien, altså hvad angår børneinstitutioner, sådan så man sikrer sig, at de tilbud, man får, de er inde i nærområdet, og sådan så man ikke bliver nødt til at fraflytte kommunen. Jeg vil foreslå, at kommunen indfører kædeansvar i Vejle Kommune, så man kan undgå social dumping. Jeg vil foreslå, at det blev taget op til afstemning, om ikke at min kommune skulle forpligte sig til at indkøbe økologisk af mad til deres daginstitutioner og skoler osv. Gerne lokalt. Jeg vil foreslå, at vi holder op med at skære alle mine skove ned. Vi skal have flere skove, store skove, masser af skove. Ja!